Hej og velkommen til den her video her. I dag, der skal vi prøve noget rigtig drikkerøv. Noget jeg har vil lave rigtig længe. Jeg vil købe sygt meget konservesmag. Så rigtig drikkerøvsmag, der bare kan holde sig i 4 år. Man bare kan have hver uge, når man skal ud og drikkerøv med kammerater til lagen og sådan noget. Og så skal vi teste. Det skal være en ultimativ drikkerøvsmag test. Lad os komme afsted. Og så lige toiletpapir nu, da jeg nok skal skive min indenbord og luge resten af aftenen. Og så nok lige toiletpapir nu, da jeg skal skive min indenbord og resten af aftenen. Så er vi kommet tilbage fra Bixen, og vi har fundet en masse lækre retter her. Og det jeg glæder mig endnu mest til, det er sådan noget kylling, som er stegt i andefedt, og det lyder rigtig ulækkert. Jeg vil tænke, at vi tager tingene ud, lige giver dem en minut i mikroovnen, og så smager vi på det. Jeg har købt toiletpapir, som vi så, så hvis jeg begynder at få pylder med undervejs, men det regner ikke med, fordi min mave den er hærdet. Jeg har fandme drukket meget energidrik gennem tidens løb. Så lad os bare springe direkte ud i testet! Så er det jo, man kan så beskidt. Nå, men jeg lukker bare øjnene, og så tager vi bare den første her. En spaghetti bolognese. Det er en god en, den kan holde sig til år 2022. Rigtig smart med, hvad det er. Der er sådan et låg her på, så det ikke står. Det dufter lidt skarpt. Jeg tænker bare lige, vi fyrer det op her. Den snakker til mig helt. Se, det ser rigtig lækkert ud, det her. Nu putter vi det ind i mikroovnen 1 minut, og så vender vi tilbage. Lad os få smagt på spaghetti bolognese. Jeg tager lige lidt pasta og lidt sauce her. Og det kunne godt lide noget mutter, hun har lavet det her. Ja, du kunne nok godt lige have brugt 1 minut mere i mikroovnen. Den er faktisk ikke så slemt, som jeg lige har regnet med. Ej, det smager sagtens som en, der hedder Pegula. Det gamle sted, hvor jeg boede, hun lavede faktisk en spaghetti bolognese og smagte præcis sådan her. Så jeg ved ikke, hvor hun bare har taget røven på og så bare har brugt det her. Nå, den får i hvert fald en solid. Nu har jeg ikke smagt den, så jeg vil give det en 8'er. Men den hælder op mod 9 allerede, fordi den er fandme i forhold til, hvad jeg tror, noget andet smager af. Det er det bedste, jeg har smagt indtil videre. Jeg har heller ikke smagt den. Jeg lukker bare øjnene. Whoop, se, det bliver den her. Wienergry. Spændende. Den kan holde sig til år 2023. Hvad fanden? Er det lige, hvad fanden? Er det frikadeller? Er der ikke noget sovs i det her, eller hvad? Men. Hvad? Der er nogle kartofler i, og. Ind i kantsovnen der. Så er vi nået til wienergrød. Vi kører lige frikadeller, gulerødder og kartofler. Prøv bare lige at tage. Det tror jeg, det er kartoflen. Det er, eller nej, det er en frikadelle, det her. Der er ikke meget frikadelle over det. Den har ikke så meget smag, den her frikaduns. Det har ikke så meget smag, men der er meget af det, som man siger, det er det vigtigste. Den smager lidt af maling på en eller anden mærkelig måde. Wienergrød fra Barwon, den får 5'er. Den smager sgu ikke så meget. Men der er meget af det. Jægerborg, mand! Den har jeg aldrig smagt, den glæder mig ikke så meget til at smage. Det dufter meget spøjs, det her. Det dufter af min farmor, dengang jeg så hende dø. Så det ved jeg ikke helt, om det er godt. Det står ikke rigtig andet af det, end det er sammensat af stykker af kød tilsat vand. Deres serveringsforslag er bare sådan der, bare skåret ud. Jeg tænker bare, at vi tager en lille happer her. Det dufter lidt af, hvad her det hundebær og fordavet menneske. Jeg tror, det heroppe, det er fedt, der er smeltet. Ej, det smager virkelig dårligt, det her. Ej, det smager virkelig af surt gris. Det er fandme kæde af. Jeg troede, jeg ikke er borgen, det har smagt bedre, men det kan jeg ikke have, det her. Det giver jeg, hvad hedder, det får 2 drikkerøv. Fandme ulækkert, det her. Men det er ikke uspiseligt, jo. Folk for helvede, det skuffede mig. Kræftelig, mand! Hvad er du færdig med det her? Hakkebøffer i sovs. Det lyder fandme frøret. Jeg kan godt lide sovs, og jeg kan godt lide hakke, så lad os prøve. Og få det lavet. Det er så for Jager også. Så lad os håbe, at deres kører lidt bedre i den her, end det var i det der Jagerborg. Ej, men det er fandme noget tynd sovs, det her. Jeg er sovsekongen, ja. Og så giver vi det lige 1½ minut. Uset, der vil jeg nok ikke give det særlig meget i forhold til billedet. Altså det her, der er fandme meget sovs, og der er sådan nogle tyk klumper i. Det dufter sjovt. Ej, jeg vil ikke spørge med at sluge det her. Jeg skal ned, som far altid sagde. Sluge det, min søn. Sluge det. Eller jeg siger det til mor. Ej, for helvede.
Ej, det skal fandme ikke blive mere af det her. Fanden er det for noget kød, det er lavet af, mand? Er det morre, eller hvad? Jeg tror, jeg giver den her en 3'er. Undgår den helst. Føj for helvede. Du kan jo heller ikke se at spille LAN-fest og så sovs rundt i alle det her sovs her. Tartelet fyldt med kylling, mand. Jeg har ikke nogen tarteletskaller her. Lad os prøve at få den op for svin her. Tartelet. Ej. Ej. Ej, det lugter af røven. Jeg kan sgu da ikke give røven, mand. Det kan godt være, at man lige skulle røre lidt rundt i det inden. Det ser meget mærkeligt ud, det her. Det har det hele egentlig lidt gjort. Det formår, det der kød der, det formår bare at smage ulækkert lige meget hvad. Og vi får en 4. For helvede, mand. Alle det gode mad, der går til spil her, fordi jeg bare roligt ikke kan lide det, mand. Jeg skal lige prøve at smage noget grønt. Ej, nej, nej. Boller i kavi. Jeg elsker boller i kavi, det gør jeg. Det skal jo fuck mig, det ender bare med at blive godt, det kan jeg mærke. Så vi fandme have noget af i skisætten her. Yes. Eller... Kom nu for helvede. Hvad fanden? Ja, det er meget hårdt. Det er meget, meget hårdt, det her. Jeg tror bare lige, man skal... Sådan der, så kommer der hul i. Det var bare lige risen og dansen henne. Så der er det en god portion boller i kavi. Det skal bare lige ind her. Der kunne godt være lidt flere ris, men hvad fanden brokker sig over risene, hvis bollerne de er der, som man siger. Det dufter boller i kaj, men hvad fanden, det var bare kaj jo. Lad os lige prøve at smage på en købolle først, fordi det er køet, der altid har svigtet de andre gange. Der er ikke så meget smag i dem, men hellere det, end de smager pæk, som de andre de har gjort. Ja, det er i hvert fald ikke, at det andet var decideret klamt af. Jeg tror, jeg vil give den der spaghetti af to, den første, den vil jeg give en 9'er. Den der rullet til en 9'er, så får den her en 8'er. Jeg kigger den, hvad er det her? Forlort skildpadde! Fuck mig, jeg har aldrig smagt skildpadde, det glæder mig kraftigt med tilvand. Kan vi, hvordan de bare har fået importeret skildpadde her til Danmark? Jeg lige har noget brun sovs, det er fandme ikke godt tegn, for det smager fandme ulækkert i den anden der. Det dufter præcis af skildpadde, ikke? Seriøst, mand. Det er, når den lige snakker til en, inden man får den nu, så vil man bare, den er rigtig god. Fuck, det glæder mig til, mand! Det eneste, jeg er lidt bange for lige med den her, det er, at sovsen, den kølægge den. Fordi det ligner lidt den sovs, jeg fik i den anden fra Jaga, den der hakkebøf der. Hvad er det for noget hårdt kø her? Det må være skjold, det der. Det ser meget blødt ud. Jeg vidste slet ikke, sådan det var så blød. Jeg tror, at sovsen er ikke rigtig den samme. Den er lidt mere hård, den her sovs her. Men, ej, den er... For helvede, Jaga, mand. Ja, den får altså også en 3'er, den her. Ja, fandme, jeg tror fandme skildpadde smagte bedre. Men igen, der er nok en grund til, at man ikke æder det lort ellers jo. Og en grund til, at vi ikke har sådan en skildpaddefarm og sådan noget, hvor vi bare opdrætter skildpadde og nakker dem og sådan noget. Ja, vi kan tage den her til sidst, den store her. Så jeg tænker bare lige, vi prøver en pulled pork. Læg kø og sky i et lille ovnfast fad. Varm i ovn med 200 grader i 20 minutter. Det skulle da overhovedet ikke drikkerøv, der skal bruge 20 minutter på at lave det, mand. Hvad fanden det her? Det skulle da overhovedet ikke det, der på billedet, mand. Det ligner bare Jagerborg. Den er diskvalificeret pulled pork for Tulip. Prøv at høre her, Tulip. Det her det er direkte til jer. Det her er 20 minutter, mand. Putter man sgu ikke noget i koncert, som skal have 20 minutter i ovnen, mand. Hvad fanden tænker I på, Tulip, mand? Skab jer! Spaghetti. Napoli. Det ved ikke, om det er med noget pølle i og sådan noget. Det kan jeg godt lide at købe holde og sådan noget. Det ser lidt færdigt ud. Den er faktisk, den er da ikke okay, den er. Den smager meget tomat, men den smager lidt ligesom den første jeg smagte, og det var jo god nok. Jeg ved ikke om den var bedre, men jeg giver den 10'er, fordi i forhold til alt andet lort jeg har været igennem. Men det smager, du skal have en kok, du skal kunne lide tomat, hvis du skal kunne lide det her. Men det er i hvert fald drengrøv. Den er da ikke okay, i hvert fald. Der er aldrig noget, der er magt endnu. Så den sidste, det kom Gullerød her. Den kostede 100 kroner, den her. Det er luksusvaren inden for konservesmag, så det glæder mig til at smage. Varm i ovnen under grill nogle minutter. Så forskellen på den på Tulip, det var, at den skulle have 20-25 minutter. Den der, der skulle de bare et par minutter. Så der bestemmer du faktisk selv, hvor mange minutter du skal have. Det her, det er jo et fransk delikatesse, så det er måske lidt mere for dit drengerøv. Og der gerne vil have lidt mere luksus i livet. Så er det nu. Det dufter rigtig klamt, det gør i hvert fald. Det er kyllingelår, og så alt det her gode sovs, der er her, det er andefedt. Ja, dejligt lækkert. Det her, det er jo et rigtig godt måltid, hvis man skal rigtig hygge sig. Men der er et lår mere i, det kan jeg bare ikke rigtig spørge, om det har mugnet sig fast til bunden. Så får den lige, eller 1,5 minut. Det er med lidt par.
Og står her, det er kyllingelår, kogt i andefedt, ikke? Så jeg tænker, det er jo kogt, så helt pyllemave kan man ikke få af det. Det er meget mørt. Det falder bare næsten af knogler, det her. Jeg kan godt sige lige nu, at jeg er ikke særlig... Er det rigtig bange, det ser meget rødt ud, det her. Slute, min søn, slute. Hvad er det, jeg siger til bror? Jeg skal ikke have mere af det i hvert fald. Altså det der andefedt, det smager egentlig meget godt. Men jeg er ikke så glad for den der kylling der. Det er meget syret. Det er sådan et smag, jeg er foragt. Jeg får noget virkelig ulækkert. Og så smager det noget, der faktisk er frødret nok. Det kan godt være, at man bare kunne egentlig drikke det her andefedt her. Ej, det kunne man ikke. Ja, det skal du ikke gøre i hvert fald. Men det tager for lang tid at lave til. For på drikkerøvsskalaen, der vil du nok få en 6'er, tænker jeg. Men på en frødeskala kunne det godt ligge meget... Ej, hvor smager det ulækkert, det der andefedt, det er lige rent. Kunne det godt ligge meget højere. Jeg skal lige ud og få tømt halsen. Vinderne af det hele, det blev ligesom spaghetti Napoli fra, hvad her det, Bawas. Og det er alle de andre, som jeg ligesom har sagt, dem skal ikke nærme jer. Lad være med det, det smager fandme ikke med ulækkert. Nå, jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video. Jeg har vi... min fucking mand. Jeg slutter lige videoen her på tønden, det vil jeg godt lidt mærkeligt, men fuck, jeg har fået koldsved, jeg er alt muligt, man er klamt. Jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video her. Hvis I vil komme op ligesom ham her, og være en drikkerøv, så bliver en del af kanalen. Skriv en kommentar der ned, så kan I komme op ligesom den her, der var på den seneste video. Og så håber jeg, at I nødt til at se med. Husk at abonnere på kanalen og trykke på klokken og alt det andet fræk der. Jeg kan fandme ikke mere nu. Spaghetti Napoli, for bare hvor er det ikke ukendt, den er vundet.